der er meget usikkerhed på det her endnu, men jeg kunne forestille mig, at det ville være hen imod slutningen af januar måned, og at vi så herefter vil se faldende smittetal hen over februar. Ej, jeg kan forestille mig, når vi er kommet igennem januar og februar måned, så tror jeg, at vi står et bedre sted. Der er sikkert mange af os, der så vil være blevet smittet med omikron, og alt tyder på, at så får vi altså en ret stærk immunitet, der gør, at vi står et bedre sted, end før vi havde omikron. Så kan det godt være, at vi stadigvæk vil se coronavirus, og det kan også godt være, at vi stadigvæk skal vaccinere nogle særligt sårbare for at forebygge, at de bliver smittet. Men jeg tror, at generelt så ser det meget bedre ud, når vi står på kanten til foråret.